Velkommen til Ulam Tani. Det er blevet torsdag den 27. januar, der vandes blomster, og der gør os klar til morgen green drink. Prøv at give mig her. Holmens Væksthus. Good morning, everybody. This is Ulam Tani and Holmens Greenhouse. And today, this Thursday morning, I will take alfalfa and kale kål powder pulver og blande op i mit glas. Jeg starter med min alfalfa. Som en mindre skefuld over i mit glas. Så tager jeg min kål. Også en lille skefuld over i min glas. Og så skal vi bare have det blandet. Man kan rent faktisk se på glasset her, at det er helt dukket, så det er rigtig dejligt koldt. Blandingen af de to bliver blandet godt sammen her. Det får lige lov til at stå og trække i et par minutter. Og så er det sådan set bare en dejlig green drink. Som ser sådan her ud, når den er færdig. Torsdag morgen, Ulam Tani. To forskellige slags. Kål og alfalfa. Det er de to grøntsager, jeg bruger her til min morgendrink. God dag.